Vi står her med Nakskov, som er en af vores nye hvedesorter. Nakskov er kendetegnet ved en høj vinterfasthed, og den kommer rigtig godt i gang her i det tidlige forår. Den har et højt udbyttepotentiale, som vi har set de sidste par i landsforsøgene også. Og det er koblet med noget kvalitetspotentiale. I hvert fald viser vores analyser indtil videre, at der er noget kvalitet i den, som jeg nok kan tænke sig at komme fra den ene forælder, som er biskaj, en gammel kvalitetshvede. Så det høje udbyttepotentiale koblet med noget kvalitet og en rigtig god sygdomsresistens, også i Nakskov, gør, at vi tror meget på den her i fremtiden. Vi er nu fremme sidst i maj. Det er 25 dage siden vi sidst sad og kiggede på Nakskov, som vi er ved her. Nakskov befinder sig nu i stadie 39 med et fuldt udviklet faneblad. Og efter en periode med en del nedbør, så udløses der jo en septoriabehandling. Nakskov har en rigtig god resistens mod septoria og også mod melduk. Så i begge tilfælde vil det være en rigtig god idé at gå afgrøden over for at tjekke, om der er behov for en behandling nu, eller om det eventuelt kan vente lidt. Det er midt i juni, og Nakskov er ved at blomstre. Det er en relativt tidlig sort, som vil passe godt i et sortsvalg sammen med for eksempel Maribos, som er lidt senere. Nakskov har en god generel resistens mod bladsvampe. Vi har ikke set noget nævneværdigt i den. Den har et højt udbyttepotentiale, som er koblet sammen med noget kvalitetspotentiale. Og vi tror meget på Nakskov her til de kommende sæsoner. Vi står her ved Nakskov, som nu er klar til høst. Sorten har et højt og stabilt faldtal, som sikrer en lang høstperiode, hvor sortens gode kvalitetsegenskaber bliver bibeholdt. Vores foreløbige analyser tyder på, at det bør blive en anerkendt kategori 2 hvede, det vil sige til kiks- og kageproduktion. Derudover har den en høj foderværdi og selvfølgelig et højt og stabilt udbytte. Det er en tidlig sort, som med fordel kan sammensættes med en lidt sildigere sort, f.eks. Maribos i et sortsvalg, for at udnytte høstkapaciteten på ejendommen. Samtidig har den en god resistens mod forskellige bladsvampe. Og alle de her gode kvaliteter gør, at vi tror, at Nakskov i de kommende år vil få en stor markedsandel herhjemme.